alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal mig og min ven Vilhelm spille Rainbow Friends i Roblox. I kender det vist godt, på grund det er et meget populært spil. Jeg tager Tiki på. Altså Tiki på. Hvis I ikke ved, hvad det handler om, så handler det om, at man skal sætte sådan nogle ting, man skal finde sådan nogle ting, og så sætte dem i sådan en maskine eller noget. Og så hver gang man klarer en runde, så kommer der nye monstre. På et tidspunkt til sidst, i den sidste runde, der skal man køre sådan en vogn. Det er faktisk ret sjovt, men det er også lidt svært nogle gange, hvis man ikke lige har stået spillet helt. Så det er lidt svært at komme igennem. Hvor mange? Okay, jeg kan købe en kasse. Synes I, jeg skal det? Det tager jeg som ja. Køber en kasse. Jeg tror, jeg køber den. Jeg ved, om jeg har den. Jeg tror jeg ikke, jeg har. Det havde jeg ikke. Det er faktisk sygt. Det vil jeg gerne få. Det var fedt, at vi fik en ny kasse. Hvor mange kasser har jeg egentlig, hvis man kan tælle? Jeg tæller også den der. Jeg er 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 21 kasser. Ja, det er 21 kasser. Det er også lidt lige mange. Jeg ved faktisk ikke heller, at jeg tælle det, men jeg har bare købt mega mange. Jeg gav mig hele spillet. Vil du komme? Prøv lige. Kom med mig. Jeg aner ikke, hvor du er. Jeg er lige her. Hvor? Her! Prøv lige at komme. Hvad? Gå ind i den her. For det kan jeg ikke. Ja, så finder du en anden. Så bliver man aldrig fundet. Jamen, det er jo meningen, vi skal klare noget jo. Ellers er det ikke sådan sjovt. Ja, sjovt, for den baserer det. Eller selvfølgelig også på min iPad. Der er fundet en. En spoler lige helt ud. Okay, Blue er der noget, som faktisk gik efter mig lige før. Som der faktisk også skød op. Okay, der er lige en, der døde. Blue efter mig. Er Blue efter dig? Ja. Må se. Nej, han kommer. Kig foran dig. Det kan være grøn, der lige kommer. Nej, jeg ved, hvor grøn er. Ved du? Hvor? Han er nede ved Blås på lager. Nå, okay. Der er lige fundet en til. Ej, en to i en anden. Og en anden to. Skal vi vise, hvor grøn er? Han er herinde et eller andet sted. Måske. Han er der. Og nu kommer han. Jeg ved, om der er en der. Der var ikke nogen. Oh shit. Det var bare en eller anden bacon. Jeg troede, at det var et monster. Eller nogen. Det er der ikke. Jeg skal finde de der til elever. Nej, det er faktisk lys. Light. Bulbs. Det er lys. Blå efter os. Ja, vi bare løb væk, Vilhelm. Og heldigvis er han efter mig. Nu er han væk. Der er en dræbt i den der. Der var der en, der døde. Jeg var så tæt på at dø af green. Det der, de er grønne. Han er meget klam og stor arm. Meget lange, mener jeg. Ikke stor. Men han er også meget tynd. Og han er også... Nej, Vilhelm! Jeg dør ikke. Ej, for sygt. Blue efter os. Nu kommer Blue. Ham kan jeg faktisk ikke lide. Jeg er inde i purple spiller. Er du? Jeg er nødt til at løbe. Nej. Det er bare... Hvis du ikke kan blive taget, så skal du bare trykke på den der. Nej! Han er efter mig. Hvem? Blue. Bare løb. Pukkes. Vi mangler 2.
Jeg skal virkelig lede efter nogen. Okay, godt du overlevede. Jeg tager den der. Nu må der være en tilbage. Hvis grøn er der. Han er lige der. Hvor? Han er lige. Ej, nu kommer Blue herind. Skynd dig at tage den dør. Ja, du ombestemmer han så. Han ombestemmer sig hele tiden. Det er seriøst så dumt. Okay, han skal bare... Jeg har fundet en. Jeg ved, hvor det er en. Inde i slottet. Jeg har fundet en. Har du? Så jeg mangler en, hvis jeg har sat den her. Blue. Vil du have sødt med dig? Blue efter mig. Så jeg mangler en. Har den 25. Grøn er lige købt. Er du død? Nej. Nej, han er efter mig igen, hvor jeg er dum. Bare så kassen på, eller andet. Du ser i hvert fald ikke. Pas på. Hvad laver I der? Blue kommer jo. Jeg vil gerne have en tur i den her. Jeg trænger jeg lige Vil du have vand? Skynd dig. Jeg kommer. Du kunne ikke nå det. Det var dig, der gjorde det. I believe I can fly. Har du en lille? Nej. Der er en, der har den i hvert fald. Burde der i hvert fald. Ui. Jeg har fundet den! La liba libo bu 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 bu. Jeg har den. Jeg tror, jeg skal gemme mig. Blue er efter mig. Jeg var lige ved at dø af green. Gemmer. Hej, vi bor her. Hej. Jeg var lige tilbage på grund af, at min ven ville, at man skulle lige hjem. Så nåede vi ikke at lave den færdig. Okay, nu er jeg gul der. Ja. Jeg skal sørge for, at jeg ikke dør. Jeg er faktisk meget god alene. Der fandt jeg en. Blue, han kan godt være der jo. Gul. Nå, jeg døde af gul. Nej, jeg døde ikke. Jeg ville bare tage fat. Og så, jeg kan jo bare hoppe på den der trampo. Skal jeg helt op i luften. Jeg hopper bare. Jeg vil lige være dø. Jeg skal lige oversætte den her. Er det kun mig, der er tilbage? Det ved jeg faktisk ikke. For jeg skulle lige sige farvel til min ven. Så ved jeg ikke lige, om der var nogen, der døde imens. Der kommer Blue i hvert fald. Giv mig bare her, for der er en del lige der. Den skal jeg ikke gå væk fra. Blue kravler derop. Det når han er væk, så tror jeg, han er væk nu. 3. Nu er der 5. Det kan godt være, der er en mere. Jeg har bare ikke lige set den. Ja, der er faktisk en. Måske flere. Jeg håber, der er flere. De hjælper bare ikke helt, føler jeg. Det gør den der. Den havde lige 3. Jeg trænger lige sådan en tur igen. Vi skal ikke bare... Jo. Sætter bare lige først den her. Over i den der maskine. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Sådan en bombe. Nej, sådan en... man kan skyde. Så når det springer, tror jeg. Jeg mangler 4 af de der... Min kammerat, eller min teammate, kan jeg sige nu. Han har faktisk ikke nogen, tror jeg. Okay, han går bare ind og kører en mooncart, så det er faktisk lidt tarveligt. Hvor det kun er os. Jeg tror, der er en over ved gul. Nej, der var Blue. Og nu kommer grøn også. Det er ikke bare lige gå. Det kunne være dejligt. Jeg skal simpelthen bare lige finde nogen. Det vil jeg til, at jeg kan finde nogen faktisk. Jeg regner med, at jeg kunne finde nogle flere. Det kunne jeg jo bare ikke. Det er måske snart, men det kan godt tage lidt tid. Der fandt jeg i hvert fald en. Den her.
Nu mangler vi 2, hvis jeg har sat de her. Nu kommer blå. Blue, faktisk, kalder man det. Godt. Jeg er blevet set. Jeg er seriøst blevet set på så lang afstand. Ej, nu døde min teammate. Jeg tror, at jeg skal det bedre. Ej, det er kun mig tilbage. Nej, det er kun mig tilbage. Det er godt nok irriterende. Jeg bliver nødt til at gøre alt selv. Oh my god. Jesus Christ. Jeg er blevet set af gul. Det vidste jeg faktisk stadig ikke lige. Jeg troede, at der er en hernede. Der er en nede ved purple. Bare sæt den. Så mangler jeg bare en. Jeg gider faktisk ikke lige at sætte den. Jeg vil hellere bare lige, når den er der. Jeg ved godt, hvor den er. Hvis der er nogen. Hvor det er der ikke. 2, jeg har fundet dem. Men når vi er færdige, så når vi til sådan en runde. Sådan en runde, hvor at... jeg døde. Men jeg tror, jeg slutter videoen af her. Tak for at I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses.